Altså, vi går ind i landbruget i hvert fald for at kæmpe for nogle værdier, kan man sige. Værdibaserede landbrugere. Ja, det kan man sige. Jeg hedder Nanna Thomsen, og jeg er 28 år gammel, og jeg er kærester med ham der. Jeg hedder Christoffer Lundgren, og jeg er 25 år gammel. Jeg havde ikke sået en bønne, før jeg startede på landbrugsskolen. Altså, det har virkelig været fra scratch. Ja, du voksede op i Lyngby, og jeg voksede op i Villekvarter i sådan en lille by i Vestjylland, ikke? Den måde, vi har dyrket landbrug på i Danmark, var bare skyld i rigtig mange problemer, som vi står overfor som samfund nu. Fordi en stor del af vores CO2-udledning kommer fra den måde, vi spiser på. Så det er sådan, det er i Danmark, at vi bruger 80% af vores landbrugsjord til at dyrke foder til dyr. Så hvordan kan vi dyrke jorden anderledes, så vi producerer noget mad til mennesker og ikke kun foder til dyr? Det, der er vores vigtigste opgave som regenerativ jordbruger, eller hvad man siger, det er simpelthen bare at stimulere den liv, der er i vores jord. Så når vi siger regenerere, så er det ligesom, hvordan kan vi bringe liv tilbage i jorden? Fordi hvis den er i live, så kan den nedbryde og recirkulere næringsstoffer. Den kan blive meget bedre til at holde på vand og fugt i de her tørre perioder. Vi får nogle tørre somre. Og generelt får nogle meget sundere fødevarer. Vores projekt er ikke bare at producere fødevarer. Altså, det er også vigtigt. Og vores produktion er ikke bare at regenerere jorden eller genopleve vores jord. Vores projekt handler også meget om, hvordan kan vi informere om landbrugets potentiale og landbrugets udfordringer. Og hvordan kan vi være med til at ændre nogle strukturer, så det bliver nemmere at gøre det på en anden måde.